Mange år bare. Det er alt for tidligt. Nej, det er alt for sent. Det er altid alt for sent. It's never too late. It's never too late. Don't ever say it's too late. If tomorrow never come, do you know how much I love you? In the past, fade away. Let me light you every day. Kasper. Ja. Jeg siger, jeg er nødt til lige at gå ud med Safir, når jeg er færdig her. Ja, ja. Ja, jeg tror, du er nødt til at skifte over til... Jeg hørte ikke, om du sagde det før. Jeg hørte først, da du sagde Kasper. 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 Endelig spørgsmål? Ja. Mig. Det siger du, men jeg tror ikke på dig. Men hun siger, hun gerne vil ud, mor. I'm pretty alone down here. Jeg er sikker på det, fordi jeg bliver ved med at skynde strike ud for dig. Jeg kan ikke lide det her. Chieftain, der beder mig om at redraw. Hvordan kan vi lade dem få det der? Det forstår jeg simpelthen ikke. Og ja, der holder en i 7 derovre. Jamen, det er jo lige håb om. Han er i 75 dernede. Det hjælper at installere skærmbordsdriveren. Ja, vi installerer skærmbordsdriveren. Hi there, welcome to the show. Hello Ziggy, thanks for having me. I hope you made it to the studio without any issues. No carjackings or drive-bys along the way. Hvad er spottet? Jamen, vi har tabt den her. Skal vi op og køre på sammen med chieften, eller? Og i 100, skal vi op og have top der. Det kan man lyst til, at det er en krillet i siden. Det var chieften. Åh, han blev lige armor wrecked der. Jeg kan jo holde skud ned på. Au. Oh, det var forkert. F4 i Firefox. Skal lige have den herover. Skal lige åbne den der. Skal lige åbne den der. Skal lige åbne den der. Så kan jeg se chatten. Sådan. Nu kan jeg se chatten. Åh, undskyld Kasper! Nej, jeg er ikke noget. Jeg er min præsister. Ha, hvad siger I? Uden at gå så der. Det var sådan set, fordi jeg prøvede at se, om jeg kunne nå at ramme med den der fucking E50 der. Jeg er jo ikke der, hvor han når det. Hey! Beep beep, motherfucker!
ever! Try to take me and I'll crush you! Bare den der skide E50. Let's see who crushes who! Han kan ikke gå igennem mig, Jeg skulle da... Det er meget lige kamp, det her. Jeg har altså også skyder guld på mig nu. Altså, han kan skyde igennem mig, fordi han sidder og pounder guld. Det er så rundt, han er jo igen. You piece of shit! Ja, du. Ikke nogen. Jeg har ikke noget svensk pansegang. Jeg har ikke noget svensk pansegang. Hvad sidder de? Og de sidder... Ej, de sidder i min de sidder i min fat shirt, tror jeg. To, fire, seks, otte. Okay. Beep beep. Unfortunate. I've relinked to the sheep gonna beep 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 like a sheep. Ah fuck pussy. Hvor er der galt med like him? Han har spist et eller andet, ikke tro. Jeg sidder og spiller cyberpunk. Fuck ah! Og jeg vil lige gå ud med Sofia inden vi... Det er billigere! Kasper. Ja, røg i luften. Beep beep. Beep beep like a sheep. Beep beep. Hvorfor tænker jeg på minus 8? Jeg ved ikke, hvorfor jeg tænker på minus 8. Når du synger den der. Jeg ved ikke, hvad minus 8 er. Kan jeg ikke søge på ham. Anbefaler ikke at søge på ham. Hva? Anbefaler ikke at søge på ham. Jeg kender kun en sang, det der beep beep like a sheep. Nej, beep beep var med sheep. Ja. Det er også det, jeg siger. Ja, beep beep var med sheep. Ja. Du er ikke... Du er ikke et får. Let's see who crushes who. Det er fra, hvad hedder nu, det er fordi ham her, taxa driver siger beep beep, motherfucker. Se, hvem er stærk, huh? Hvorfor kan jeg ikke skyde, når jeg sidder i bilen? Det kan du ikke. Ah! Han kørte mig ned. Fucking taxa. Fucker. I've relinked to the vehicle. Thank you. A share of your fee is in your account. En ud af syv. Oh my god. Jeg stjæler lige en anden bil, for den er der godt smadret, mand. Dig, du har... Nå, nej, du har en god bil. Hvem har en god bil? Ham der, han har en god bil. Hop ud af bilen. Tak. Det er epic, hvis du skyder forbi chaufføren, hopper chaufføren ud af bilen, han kan godt tage bilen. Beep
beep beep like a sheep, beep beep like a sheep. Oh my god, then a bee goes, ah, slide it in. Hvad fanden er det for en racerbil, jeg har fået fat i mig? Hello. Til at se, at jeg selv havde manglet noget. What the meaning of this? Ja, skam. Har du lige købt den? Ja, det er jo åbnet en boks, fordi jeg gerne vil have det fucking skin fra Magic af. Ja, jeg kan ikke købe noget før på mandag. Nå nej, der er jeg ikke hjemme. Det sagde du også i går. Nej. Jo, du sagde du ikke var hjemme i går. Det sagde du også i går. Ja. Jeg blev ved at få de der fucking heste, i stedet for den hestvogn, jeg skal have. Det pisser mig af. Hvem er heste? Ej, lav det indtil videre, og ikke en hestevogn. Der kom den, endelig! Efter ud af fucking 30 hestevogn, eller heste. En hestevogn. I just want your car. Hvordan ser den ud indenfra? Oh my. Yes. One of my missing vehicles might very well. Ja, så den lever også. Op os. Thanks. I tried to find it. Jo. Op, du lever. Fuck, jeg kører rundt i Ferrari eller Lamborghini. Hvad fanden det er, mand? Fuck, den kører stærk, mand. Det var en Lamborghini. Okay. Jeg har lige fyldt hele tier 4, level 4 siden ud i magi. Uden at bruge en eneste duplikator. Fuck dig, og du har bare duplikat til tier 5 og så. So let's get you back to safety. The garage. By driving. Jeg har sat min Neo op med blæser og den der kan smøre hurtigere. Jeg har ikke kryds til at kan. Hvad mangler jeg? Jeg mangler 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Det koster kun 7. 10, 11, 12, 13, 15. Det koster 700.000 sæt op, den måde jeg har sat på. Ikke kun. Der er vi! Jeg vil godt have haft den der panda skin. Det synes jeg er mega flot. Skin? Ja. Yep. Kinesisk nytår. Eller kinesisk jul, eller hvad det hedder. Jeg synes det er mega flot. Mega cute. Panda magic. Ja, jeg vil gerne have den. Jeg vil gerne have den
der hedder Bird Shark. Når man laver kun 3 mere, så har jeg det! Bird Shark. Ja, det er den der vindlægiske... Den der pind med stjerne. Han lige med. Stjerneskud? Ja. Eller stjernekorn? Ja. Men så med stjerneskud. Så flyder en flår. Au, gør det, kan jeg godt forstå. Det var fucking godt. Når så sker det. Eva, har du siddet der sin brief? Prøv at streame. Hva? Jeg blev ved med at skrubbe ned for den, fordi jeg gerne vil streame. Jeg tror ikke, hvorfor. Jeg har ikke... Det er sådan ikke i overhovedet pige. Hvad hedder det? Sig det til Discord. Nej, det er dig, der er på mobbet eller andet. Nej, jeg er ikke på mit mikrofon er 100% hele tiden. Jeg kan ikke gå over 100%. Jeg styrer den via en mixer. Det kan du godt igennem toppen, ja. Har du låst din volumen på Discord? Eller har den bare... Det er jo stadigvæk. Den kan ikke komme over 100%. Windows er på 100%. Nej, det er ikke det. Hvis du går ind i sætning af Discord... Så kan du have den til at køre på stemmeleje. Så er der en under voice and video, eller stemme og optagelse. Der kan du sætte den til voice activation eller push to talk. Hvis den er på push to talk, kan du ikke ændre den, men så lige nedenunder. Der er der sådan en, du kan klikke på. Så reagerer den automatisk. Når jeg tager den fra, nu står den på 60 dpi. Jeg har står på 60. Minus 61 dpi. Nu står den på 60. Ja, det var meget bedre. Men der blev du lavere. Den burde stadig kunne gå højere end 100% jo. Nej, men det er ikke så meget med 100% dpi. Det er generelt... på de høje ender af lyden, du kan dem der virkelig gå ind og skrige i øret på en. Sig det til Discord, det er dem der er inde med min stænger. Du har taget det skin på, jeg har på min Bisonante. Ja, fra Duke Noise af. Det ligner nogle gamle brik. Det er seriøst en, der har været ude på brik. Men vi er i nedtiring, så vi burde godt bare kunne køre ind i midten og så skyde. Vi er bløde, men vi kan skænke og så penetrere det meste. Ja, så slår vi hårdt. Vi har en hård. Række takker kan vi penetrere fronten fra. KV3'en skal vi gøre i tårn. Au! Det troede jeg, det der. Oh, det var ikke meningen. Kom til at slukke kameraet. Lalalala. Ah, en super. Han tog min fucking gun. Lad os se, om det ikke fik sådan noget lag. Det gjorde det ikke. Hvad nu, hvis vi går ned og gør sådan her? Sådan. Nej, den ligger sådan lidt. Jeg ligger faktisk mere nu. What the fuck? That's weird. Hvad er det, hvis jeg sætter den i Windows border? Ej, hvor folk de er DPM, lyder det. Endnu mere. Det var da utroligt, mand. Hvad er det, hvis jeg sætter Windows Capture? Nej, ikke Windows Capture. Kraften, du er med køen foran, kan du? Display Capture. Fjerner den der. Så bare jeg bare tjener skade på i, at de er tvæk. Weird. Han skyder med fucking derp gun ham der. Hvorfor pendte jeg ham ikke i siden? Det forstår jeg ikke. Hovind skød... eller M4A'en? Nej, M4A'en skød jeg lige direkte ind i siden. Åh, det er enkelt armor. CBR. BBR. Jeg dør nu. Jeg når ikke at... Jeg når ikke at... Hvad hedder det? Åh, wow, en T20'er fucker mig lige siden. RIP. Jeg når ikke at komme... Jamen, det er det her med Leon, hvis du ikke spiller Rope, så rigtig... Bare prøv at minde om det. Det er en tag, man skal spille forsigtigt. Nej, men det var fordi, han kunne blive med at holde mig G-tracked. Der er 4 time på i dag. Gør, ja. Ja, frem til den
5/6 januar. Åh, jeg skal lige prøve den her. Ej, jeg er ikke engang inden til udstyr endnu. Skal vi tage dem her? Ja, ved 2 sekunder, jeg vil gerne lige have udstyr med Berusk. Hva? Jeg vil gerne lige have sat udstyr på med Berusk, så jeg ser lige, at jeg ikke skal aldrig bruge. Ej, det gør du også. Jeg har seriøst overvejet at sælge mit Arctic. Jeg har solgt mit Arctic. Jeg har ikke spillet det siden 2 år siden. Jeg siger, ej, skal jeg. Ja, jeg skal holde op med at være Arctic for mig. Men du er en god Arctic for mig. Ja, jeg ved det godt, og jeg burde også spille det sidste. Jeg mangler kun 100.000 XP på. Jeg vil sige, hvis du ikke mangler så meget XP, så bare behold. Du kan altid spille, når du synes, du mangler et eller andet lave. Gør vi lige sådan. Jeg gider ikke spille her. Det er ikke kun for løse missioner, jeg har. Ja, hold øje med 2 skærm på en gang. Nej, jeg kan sælge en anden en, for den ved jeg, ikke kommer til at spille op. Jeg gider ikke spille op, fordi jeg jeg gider ikke spille min opfægt op. Nej, hey, hvad blev det? Ja, nice. Og det gør vi. Det er XP. Jeg fik 25. Næsten 4.000. Hvad fanden har jeg i barak af mandskab? I barak. Hvad har vi her? Så skal vi lige se her. Ej, det er smidt så meget mere. Tyskland. Så har jeg noget for en VK 130H. Afsked. Ja tak. Afsked. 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 Fuck, der er allerede i bilen. Sovjetisk. Min shotgun skyder for hårdt. Valentine 2. Det burde jeg jo så nok lade være med. Hvad har vi her? Afsked 85%. Nej. Jeg skal ikke afskede noget af det russiske, for det er faktisk det, jeg har... åbenbart har allermest på. Det kan vi kigge på senere. En minutter tilbage. Gamecast, jeg var den, der kørte bedst, synes jeg. Nu må vi se, om jeg er en bedre spotter end dig i den her. Det er ikke en spotter. Det er en medium. Det er en medium spotter. Der er 3 af dem på vores side. Nej, nice, du skulle være helt taget med 4. Ej, kæft mig, hvis jeg havde taget med en, så havde vi været 4 baruskere. Det havde bare været like buttfuck like shit. Jeg må lige vente med at gå fremad. Ja, fordi så kan jeg nemlig blive ven i mig. De to kører over på... ja, hvis du har kørt mere over på hel, har kæft, du kunne tage alt, der kom derovre. Hvor er det? Hvor fanden løber politiet på motorvejen? What the fuck, man? Okay, den kan ikke ramme på en skid til penge, vel? Oh fuck, jeg kunne have stak! Kom efter lige at tage ham ud. Jeg ved ikke om jeg kan... at de ikke kan ramme en bundplade, så er jeg jo pis hård. Jep. Jeg vil sige, at min kan godt penetrere dig med sit store skud, og 112 kan jeg også.
Hvad hvis jeg sætter den? Jeg har TD'en der holder over bag ved Reimetanden. Jeg venter sådan set bare på, at jeg reloader. Sit. You do not look so bad. Den der barus der, den er altså heroppe. In the car. Den er altså ikke nede. You would survive. Han ikke. Den blev heroppe i min der. Be cool. What do you actually want from me? To begin, you must tell me where to find Evelyn Parker. Hello. Evelyn. What's your name? Kan det? Bliver bare detracked lige med det samme. Det er så elendigt. Den på... Men lidt vand, hvis jeg... Tjolo, ja. Gå ind her. Jeg siger den her på 30 i stedet for 60. Ej, det kan jeg ikke uden at stoppe den. Jeg tror faktisk... Iando Yorino Warasaka har du intimate relations. Er du død? Ja! Jeg har kørt ud for lige at give skud på Eminen, sådan at han ikke kørte op. Så blev jeg detracket, og så fik jeg ellers bare røvfuld af fire tanks. To CD'er og et skud for 112'eren, og så et skud for 100'eren. What the fuck? Fuck du, Just answered your own question about where Evelyn is. Long gone. Du har gunloader på. Why do you believe she could help you? Jeg har gunrammer. Ja. Og blæser og... Blæser som nummer 1. Be cool. Ja, fordi den får du boost på, ja. Den booster alt. Den booster reparationstid. Den booster... Men den... Blæserne er også en af de eneste, der kan virke på alt. Ja, det er også på til forhold til med, hvis du bliver ramt et arty, krybler det... Knockout. På den forrøst. Det er sinkertiden i, det tager for det at gå væk igen. Ja. Det er, jeg siger, at det er jo, den er gået ned ved broen. Vi kører bare det ned. Hvis vi ikke får lov til at give nogle skud til Centurion i 6'eren, så har vi ikke op med pointen. Only thing I caught from Evelyn was determination. And I do stink of skullduggery. Nope, you're starting to stink. Men hold kæft, jeg har rubberbander meget i dag. Please no! Men jeg ved ikke lige, hvad der sker, for det er bare sådan, at jeg ser sådan en synlig hak. Sorry, I couldn't be of any help. Don't have any time to lose, so... Hey, wait. Du har ikke særlig stort hul, jeg gav dig. I need you. Yorino Warasaka must answer for this crime of patricide. Ah, derfor er jeg ikke sidst. Looking for justice. Og du har skrevet, at jeg ikke har et stort hul, for du snittede mig som sagt kun. Much more feasible. Jeg har ikke særlig stort hul, at de er mere. I have allies prepared to bring Yorino to his knees. The only thing I need is proof. And you think they'll trust the word of a merc. I have nothing better now. Also, I know no one here. And I am a fugitive. I am hunted. Please, no! Jeg fandt light. So what? We stroll into Arasaka HQ and announce that Yorinobu's a king-killer? That he murders a girl? We'll get the hearing before reasonable people in a neutral location. Certain procedures will be used to establish the truth. A lie detector? Forget it. Nej, D-Trackeren! In that case, another option. Be cool. You are done. You do not know how to save yourself. A chip, the relic, is a culprit. Technology made by Arasaka. Technology they alone know. This corporation can save you as easily as it can make you disappear. It is merely about getting the right people on your side. Please, politics. No. That's not time. Hvad kan han op til hans på kunne se mig? Mean people like Anders Hellman. You know this name? How? Prep for the heist, thoroughly. Relic is Hellman's design, his creation. Untrue. He's a pawn. I was thinking of one much more powerful.
Besides, and as hell my escape to Alaska. I know, it's just got the ES down. Betrayed it. Yeah, bites them. Er jeg død? Ja, det ved jeg godt. Derfor er jeg også skubbet her. Blok, skub ham! Skub ham ud i vandet! Det er også det, jeg tænkte mig. Men vi har ikke nogen heavies med hernede til hjælp, og det er det største problem. I bare kørte op byen og løb. Jeg ved ikke, hvad der skete der. Hans Rosen kunne åbenbart ramme mig, uden jeg var op til at få det skudt på mig. Hey, vi vandt på... Det var mig lige 5.000, da jeg kunne komme op. Mig er 10.000. Ud af de 81.000, jeg skal have til Leo. Ja, det er under. Jeg har sådan 2.000 XP. Jeg skal bruge 70 til Unidasen. Ja, jeg skal bruge lige omkring 62.000. Jeg har så kun 2 blueprints på den. Ja, jeg tror ikke, jeg har nogen på den overhovedet. Jeg har 1 på den. Jeg har 2. Du har mindre. Jeg skal bruge 81.000 i alt. Ja, jeg skal bruge 70. Nå, du vælger. Ja, ja. Jeg er sådan set lidt ligeglad med, hvad vi kører. Ja, jeg lige skal få noget XP på alle mine premium. Hvor jeg for en gang skyld har guld til at flytte med. Get back to you. I need time. What fuck, game? Please, no. Organize. You stand to gain much if you help me. All I ask is that you do not leave the city. Pick me lead, but fuck game. Why would I leave? Need help. Best chance I'll find the right person here. Oh, Chichi come. Someone other than Arasaka specialist? There's no one. En RTO, TNI og TTI RTO. Actually, we just talked about that. Så går ondt, men til gengæld TTI 75, de har, hvor vi har en Raffle Tiger, eller en Tank Air. Så har de stort set næsten det samme tilsvarende i tanks. If I want to get rid of it, ja, men altså, jeg siger bare så meget object, hvis han kan finde ud af en. So be it. On it. Hellman defected from the company. Yep. I myself spent many days looking for him. He, what's the expression? Bare have speed på. Dropped off the face of the earth. That's not the hell I want. Why are you looking for Hellman? He was the one to alert Saburo-san to Yorinobu's schemes. He knew both of them okay, well and could be an important piece. Corporal rats hanging by the tails. For several days, I collected the information. Cool. All leads point to one place. The hey. Club called the Afterlife. I was quickly dismissed by the Queen of Faces. Det eneste, der gjorde, at jeg sådan set fik skadet, det var da, da den der IBR der, vi tog ud hernede. Den, du kørte ind i ham? Ej, han skød en HA i at tracke mig. Det var det eneste. She take you for a suit? Det er det, jeg har taget skadet af. She saw me as Saburo-sama's hvad så, Evan? Kan du lige skubbe? Well informed. Gets wind of most things that happen in the city. Ej, jeg får, jeg får support. På hans spottet skorpion, jeg udspotter Evan hernede. Expensive nice. And rude. With a bit of luck, I'll track down Evelyn. If she could not help you before, she will not manage to now. Calm down. Honor among thieves. Ever heard of it? Yes. I thought it ironic. Thieves have none. There's just honor, I believe. Yorinobu Arasaka would agree. I'm sure. The Parker woman will not help you. Where are you? I would think about a plan B. Hvor holder han henne? Please no. Og hvorfor kan jeg ikke se ham? I cannot stay here any longer. Do what you want. Look for Parker, Hellman, whoever. I must see some friends. Call in some favors. When my people in Arasaka are ready to listen, I will call you. Evis, hjælp. Till then, I guess. If by some miracle you find Hellman, please notify me. He and I have unfinished business. Zapper doubles and filth. In some ways, nice. Ej, fuck, jeg havde det her rubberband i en stor sæt. Alle skud, jeg mistede, bruger det fucking rubberband. Machine in the world's on a collision course with chaos. But hey, at least Rogue's still alive. Please, no!
You know, you got some nerve. First you had to kill me, now you want to be my pal. Make it like nothing happened. You know you don't gotta speak out loud to talk to me. Discover the business and this guy I reloaded. What do you want? And I've processed some shit, changed my mind. Don't want you dead anymore. Go fuck yourself, dickwipe. Hey, wasn't easy for me either. Calm down. You woke up in a landfill. I woke up in your head, wrestling with your thoughts, memories. Think we're even. And I've taken a step back. Think we might be able to help each other. We could start with Rogue. Her and I go back to the Stone Age. You're the ghost of Christmas past. Please, asshole. No! Any friends you had are either dead or so old their memory's gone. Oh, this call the end. Johnny Silverhand died a legend. Nobody forgets that. So you fucking know Rogue. What do I say to her? Got a talking brain tumor claims it's her old friend Johnny? Trust me, Rogue's heard dumber shit than that. Way back when you weren't even an itch in your daddy's ballsack. I think I got don't need convincing. Seeing your memories. Be cool. Jeg laver kun, jeg har kun 240 i alfa-skade på den der, så jeg kan ikke engang one-shot det der hardier. There is no us. Jeg tænkte bare, at jeg skulle have noget ud af det. Hvad vil jeg fucke dem rimelig godt op? Ja.